Jeg og min ven er her ved en hjemmesøgt bunker. Og sådan her ser det ud. Hvis vi går indenfor, så ser det sådan her ud. Der er en kiste derinde, vi ikke ved hvad i. Så det kan I godt glæde jer derude til at se. I kan godt glæde jer til at se den kiste derinde, hvis at vi overhovedet kan komme derind. Men vi ved ikke, om det er en god idé at gå derind. Nej, vi ved heller ikke, om det er gammelt, eller hvis at det hele var sammen, eller et eller andet. Vi er ved en fodboldbane med hugorm. Vi går lige hen til en legeplads. Der er en legeplads lige herhenne, og i det høje græs, der er der hugorme. I kan lige se det her. Så sådan der ser legepladsen ud, og der er hugorme i det her høje græs. Prøv at se, hvor langt ned jeg kan tage min telefon ned. Ja, nu er der meget græs på min telefon. Eller jeg har lige taget det af. Ja. Skriv i kommentaren, om vi skal gå derind. Vi går lige derhen igen. Wow! Der er et mere hul. Der kan man måske se eller ane, hvad der er i den der kiste. Der er et gammelt dæk. Og der er edderkoppespind. Og sådan her ser det rundt ude omkring os. Ja, nu går vi. Og der er et lille hul her, hvor man kan se, at der er madrasser derinde, tror jeg, hvis det var. Og hvis I kigger, hvis I ikke har set det her i dækket, der er der et eller andet. Altså der er der en eller anden dåse. Og der er en gammel avis. Med nogle bøger på. Se Marley, kig på min. Har du noget at sige til det her, Marley? Ja, altså derinde. Jeg tror altså bare ikke, man kan komme derind. Altså til gengæld, hvis vi går herover, så kan vi kravle ind. Men spørgsmålet er, hvis vi kan... Men så Marley, så skal vi smadre noget for at komme derind. Ellers så skal vi smadre det der edderkoppespind. Fordi jeg gider ikke at kravle igennem edderkoppespind. Jamen, vi kan kravle igennem lige heromme. Lige der i det her hul. Jamen, vi kan prøve. Jeg tror, at du går fast, så har der lige kameraet. Nej, du går lige fast, Marley. På det der klamme madras. Hvem ved, hvad der er haft på det der? Hvorfor synes du så, at jeg skal gå derind først? Jeg synes bare, det er uhyggeligt. Jeg synes ikke, vi skal gå derind. Altså, jeg... Skriv i kommentaren, om vi skal lave en 24 timer video inde i det her hus. Jeg tror ikke, det er en god idé. Synes du, Marley? Nej, men det er jo jer derude, der bestemmer det. Enten så skal I skrive i kommentaren, ja eller nej. Ja, det ved jeg godt, hvad det betyder. Nej, det ved jeg også godt, hvad det betyder. Hvis vi får 50 likes på den her video, så går vi derind og filmer det. 24 timer i det der bunker, halløjse. Og vi er børn, vi har ikke fået lov af vores forældre til at gå herhen. Eller jo, vi har fået lov til at gå hen på legepladsen, men vi har ikke fået lov til at gå derind. Har du noget at sige til det her? Jeg har noget at sige. Hvis I ser det her, ikke også? Glæder jeg til, at vi skal herind, fordi at man ved jo aldrig, hvad der er i kisten. Det er jo lidt en cliffhanger, men ellers så tryk på abonner og subscribe, og tryk på klokken. Og så ses vi i næste video. Og Hej!